I dag vil jeg vise, hvordan man laver en mango-cupcake i flere lag. Den bliver præsenteret i et flot glas med sukkerkant, med flødeostecreme og med et flot blad på top. Det lyder måske svært, men jeg vil gerne vise, hvordan at det kan laves på under 5 minutter. Du starter med at blande alle dine ingredienser ned i din kop. Så er vores kopkage klar til at blive bagt. Den skal bages i mikroovnen i maks 3 minutter. Det er en god idé at åbne lågen et par gange, lige at holde øje med den, så den ikke eksploderer. Nu kan jeg rigtig holde øje med, hvordan kagen den vokser, og den begynder at se rigtig, rigtig fin ud. Nu er vores mango-kopkage bagt og faktisk klar til at blive spist. Hvis du har 5 minutter mere, så vil jeg vise dig, hvordan man kan anrette den rigtig fint i det her glas. Til pynten skal du bruge flødeost, flormelis, lidt farvet sukker til kanten af glasset, et jordbær, så lidt mango, et par mynteblade, et grillspyd, et sugerør og en parasol. Så skal vi til at lave cremen til vores mangokage. Og der tager vi vores flødeost og putter ned i en skål. Sammen med flormelisen. Og blander det godt sammen. Og det skal bare blandes sammen til, at man ikke har de her store klumper af flormelis. Så er den faktisk lavet. Før vi kan samle kagen over i glasset, så skal den være helt, helt kold, så vi kan tage den ud af koppen og skære den i små stykker. For at gøre vores glas lidt mere festlig, så kan man bruge sådan noget farvet sukker her. Det er bare helt normalt sukker, jeg har puttet en lille smule gul frugtfarve i, og så blander man det bare med fingrene eller med en lille ske. Så fugter man lige sit glas her rundt i kanten med en lille smule vand, man bare lige har på fingeren. Og så tager man sit glas og vender ned i sit sukker. Så er vi klar til at lave vores kage. Så vi bruger vores små kagestykker til at putte i bunden af vores glas. Så skal vi have lidt af cremen i. Lidt mere kage. Og det her det er jo bare lag på lag. Har man lyst til at gå all in på pynt, så kan jeg lige vise en nem måde, hvor man lige kan lave sådan en lille fin dekoration til sin kage. Så jeg starter bare med at tage min grillpind og sætte nogle jordbær, det kunne også have været blåbær eller et eller andet, der giver lidt farve. Så lidt mango. Sådan. Ned i vores kage. Klipper vi lige det overflødige af. Gør den endnu mere festlig. Så er vores mango-kopkage helt klar, og nu skal den bare spises. Hvis man selv har lyst til at lave sådan en festlig kopkage her, så kan man finde alle oplysninger inde på DR Ultras hjemmeside.